Hvad er din begrundelse for ikke at have mere i livet? Hvorfor sidder du fast der, hvor du er nu? For noget tid siden, der sad jeg med en af mine gode venner ved navn Rami. Jeg sidder på et bord, og jeg bliver pludselig meget seriøs. Jeg siger til ham, Rami, hvad så Josef? Jeg vil virkelig gerne gøre en forskel i den her verden. Han begynder at kigge underligt på mig. Han kigger på mine fødder. Han kigger på mine arme. Han rejser sig op, og så kigger han om bag ved mig. Han tager et sidste kig under bordet, og så siger han, Josef, jeg kan ikke se nogen holde dig tilbage. Ofte er vi endt i en blinkede i livet, fordi vi holder os selv tilbage. Og alt for ofte er vi vores egen bremseklods. Vi er i stand til at udføre så smukke og fantastiske ting i den her verden, men vi fylder os selv med begrundelser om, hvorfor det ikke er muligt lige netop for mig. Vi kører selv psykisk ned, vi betvivler os selv, vi fortæller os selv løgne og vælger derfor ikke at handle. Hvis du ønsker at have mere glæde og have et bedre forhold til andre mennesker, hvis du ønsker at gøre en forskel, så skal du vide, at den største og den eneste forhindring kun er dig selv.